Så optager den. Ja, med det. Hej Lars. Hej. Hej, glædelig jul. Og Eskild. Se, der er Lasse. Så kan Lasse også komme på YouTube. Det vi. Ja, vi er jo med på moden her. Det er moderne. Se dig. Se dig. Og fint. Er det ikke små juletræ, Lasse? Meget, synes jeg. Ja, det synes jeg. Fandme stort. Det er meget stort. Ja. Kan du ikke se det? Så. Se, der er Rie. Du skal også på YouTube. Se, nej. Se. Se, har du set Rie? Så hej, siger hun. Ved du hvad? Jeg fortæller dig noget. I nat, ikke? Kan du huske, vi lå rundt i vores seng? Kan du huske i går, du ned og besøger? Nej, det var så sjovt. De andre var og så